Hvad fanden har I lavet? Springer jeg lige mit hus i luften? Fuck jer, mand. Det var ikke min idé. Ej, lige sprunget mit hus i luften, mand. Emil sagde, når der er noget fedt discolyd og sådan noget der, så springer jeg bare mit hus i luften. Fuck jer, mand. Og så crashed min computer. Crashed den også? Var det for meget TNT? Ja, den er crashed. Hele din computer, kan du slet ikke lukke Minecraft ned? Jeg har lige lukket det ned nu. Okay, nu prøver jeg at join igen. Nu er mit hus sikkert bare væk. Ja, ej, der er lidt tilbage taget.